Hej og velkommen til vores video om stum D. Stum D, det betyder, at nogle gange, så kan man høre D'et, men andre gange, så gemmer det sig. Man kan for eksempel godt høre, at der er D i dør og dig og dem, men man kan ikke høre D'et i plads og svær og vild. Det er fordi, at i de tre sidste ord er D'et stumt. Det stumme D er med til at ændre betydningen af ord. Det vil sige, at der er forskel på, om man skriver går eller går. Når man skriver går uden det stumme D, så er det ligesom hende her, den gamle dame, at man går en tur. Hvorimod, at hvis man skriver går med stumt D, så er det ligesom her, at det er et sted, hvor man kan bo og have nogle dyr og en mark. Hvordan kan man vide, om der skal være stumt D? Men stumt D, det kommer tit efter L, ligesom i falde, eller efter N, ligesom i vind, eller efter R, ligesom i går, og før S, ligesom i plads. Det er typisk sådan nogle steder, hvor man kan møde det stumme D, altså efter L og N og R, og før S. Hvordan ved man så, om der skal være et stumt bogstav? Men det kan også være lidt svært, men nogle gange så kan man faktisk lytte efter det stumme D. Det lyder lidt fjollet, når nu det er stumt, men man kan faktisk godt få lidt hjælp, fordi at det er som om, at det stumme D, det giver udtalen sådan et stød i enden. Det vil sige, at det stumme bogstav ændrer, eller det stumme D ændrer udtalen. Ligesom at hun er sådan en pige her, hvorimod hun, som har hund, kan man høre, har sådan en stød i enden. Ja, ligesom hund. Men det er sådan en sød en her. Sådan en golden retriever er det her. Og for eksempel også med gul. Gul, ja. Gul og guld, der kan man også høre, at guld og gul, der kommer ligesom i guld sådan et stød i enden. Og på den måde, så kan man lytte efter stumme bogstaver, og derved faktisk høre et bogstav, selvom man siger det stumt. Ja. Jeg håber, I har nydt videoen og har lært en lille smule.